Synes jeg det? Det er der så. Ja, det er. Nu er der hundeleg. Det tager de der i stiv arm, de tilbage på det. Ja, det er da bare dejligt. Så bliver det bare ikke fremme. De forskellige hunde. Det må det være. Det har vi også prøvet før. Ja. Og det er bare så flotte. Ja. Og hvordan folk gør sig umage med at gøre dem sådan 10 begge to. Ja. Det var nok at se til. Det kan jeg Det godt er se. en kæmpe udfordring. Olja, det er faktisk sådan en hund, der du allerhelst gerne vil have. Ved du godt det? Ja. Ja. For den. Øj, man så Kan du godt lægge noget til den her op? Når I kommer hjem, Ja, så ja, også det. bor de inde i huset. Ja. Har det på den steder, så de bare tusser på noget kønsgræs. Ja, Det fungerer ret godt. nå, Ulla. Ja, der er selvfølgelig nogle områder, hvor det er lidt til området. Ej, hvor fint. Så meget du vil. For en gang, det er rigtigt. Kommer ikke. Kom op. Hvor er klokken? Det kan være, at de ikke helt har styr på den, når vi skal ud, at der er lige en, der tager en mere under Jeg tænker, at vi tager den i bilen først, og så tager vi det lidt mere roligt. Ja. Han har lige sat dem ud til hovedanlæg. Du kan kalde mig til, men det er ikke for spændende. Ja. Kan du huske, at vi havde valpe, Oliver? Ja, det kan Det var jeg helt det samme. Mor, hjælp! Er alle så solgt? Det er da ikke. Ja. Nu er det bedre, Oliver. Der er en af de andre, der skal først lige væk, inden vi kan få en mere hen, tror jeg. Har du kommet væk? Jamen, det er derfor, vi fik Julie. Okay, mor. Så hvad nu, Julie? Arthur. Eller hvad nu kommer væk? Var det dig? Det kan være, det er moren. Ja, det er... Har I både mor og faren? Har I både mor og faren? Nej, vi har kun mor og mor. Vi har kun terror. Det er faktisk, vi har sådan en lille der... Nå, okay. Og for det skal vi lige tage ind under... Ja, om de har talt på den. Det er godt nok mange valg. Ja, det er bare Det helt... var ikke. Ja. Hende der kunne vi ikke lige helt... Jeg kunne lige blive... Ja, var stille. Ikke mere. Jeg har Oliver okay herovre. Ja, ja, jeg tror, han skal spise lidt. Ja, de er gravlåg. Ja. Har de så